Kom og få ryggen godt, Dina. Op med hænderne. 2 højder. Jeg sender op. Lad være med at tabe hænderne. Cirkle. Ja, bare bliv ved med at spare om de her kombinationer, Dina. Så. Flot. Wing Chun Kung Fu! Ej, nogle små sløve tiger. Tror I tager det efter alt det sang. Ja, op bom. Og så skal han af. Bap, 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 bap. Klap. Ja, fint.